I år har vi en ekstra lille mandgave, en publikumspris, og alle, som har prøvet at invitere den næste gruppe til juleaften, ved, at der er ingen vej i helvede udenom, at han med rødvinsøjne, rødstrøm, skælvende og sløvende stemme skal provokere sin evige kærlighed til familien. Bevares, og med den største selvfølgelighed handler hans tale jo nok mere om prisen på indkøbet af drikkevarer, og forsikrer sig gentagne gange om vinen nu også er gratis. Det er den slet til sige. Og sådan en åbnet er åbenbart resten af besargruppen. De er nemlig et enstemmigt par som mig, som skulle holde velkomsttalen. Og jeg er ikke nok med dig, eller ikke nok med det, så inviterede de mig også lige op, at Søren, du skal tale på gruppens vegne, og ikke både at tale om dig selv. Som om det skulle være muligt. De sagde videre, og det er helt ganske vist, at jeg skal stå her og fortælle om min kunst, som hænger i en hjørne. Eller om en helt genial nyhedsbrev, som man kan finde på min hjemmeside. Jeg har rystet hænder. Jeg skal allerede ikke. Og nu med helt fodslæbende og under forholdene, som minder om tvang, er jeg blevet udvalgt som velkomsttale. Og jeg må det mindste informere jer om, og især de ligesindede fremlygte onkler, er der masser af parfum nederst i lokalet, værste lokalet, og jeg kan nærmere som sagt gratis. Og til alle kunstnerne, som har taget deres onkler med. Smart træk. Onkler er altid gode til at stemme, og baseret på det fremmødte, ser det ud som, der bliver hård konkurrence om publikumsprisen. Prisen står med ved en papkasse dernede, man kan lave et lille kryds, sætte sit navn og så putte i urnen, og så virker den fremadrettet. Og her til slut en lille quick guide til onkler og andre førstegangskunstfag. Som sagt, så er vinen gratis. 2 kunstnere, som er rigtig glade for ros. For eksempel så kan man sige til Elmer Jensen, at hans foto er i verdensklasse, og som Dantes Inferno burde være udstillet i Louvre, eller til Magnus Emil, at har en helt fænomenal stil og streg for sin unge alder. 3. Tag en flyer med hjem. Vi ligger nede ved døren. Følg kunstnerne online. Like deres kunst. Og eventuelt del deres værker. 4. Køb et originalt værk. Det gør altid en forskel. Og ja, vinen er stadig gratis. Husk at stemme. Og så her til sidst, så vil jeg bare sige, at jeg elsker alle sammen i et fantastisk eksempel af vin. Skål og vin.